Hej, i den her film, der skal vi lige se på, hvordan vi laver hvordan vi arbejder lidt med spejling i GeoGebra. Og det første vi umiddelbart lige skal, det er, at jeg gerne vil herover og have valgt at vælge geometri. Og sidder du og arbejder på iPad, så skal du egentlig også bare vælge geometri. Så der vælger vi at trykke. Og så kan I se, at så har jeg fået sådan en helt blank side her. Har man ikke fået en blank side, så vil jeg gerne have, at man går op. Så bedst er, at man går op, og heroppe i toppen, der kan man slå koordinatsystem til og fra, og man kan slå gitter til og fra. Eller tern, om man vil. Jeg vælger her i tilfælde, at jeg rigtig gerne vil have ternen slået til. Vi skal arbejde med spejling, så det er rigtig gode. Og vi slår i det her tilfælde koordinatsystemet fra. Det prøver vi lige at se lidt bort fra. Godt. Vi skal arbejde med spejling, og vi skal arbejde her på vores tegneblok. Jeg er lidt langt inde, så jeg kunne godt tænke mig, at jeg får lidt mindre tern, så det er lidt nemmere at arbejde med. Så har jeg lige zoomet en lille smule ud. Har man svært ved at zoome ud, ved at scrolle, så kan man gøre det herop og sige formindsk. Og så tryk på tegnefladen her, og så bliver det mindre. Men som man kan se, så ternen de følger altså med. Så jeg vælger lige at forstørre lidt igen, for at ikke komme alt for langt ud. Vi skal starte med, at når vi skal lave en spejling, så er det en god idé at have en figur først. Så vi vælger i det her tilfælde at lave et punkt. Vi rigtig godt kunne tænke os at prøve at starte med at spejle. Så gå herop på, finder jeg, hvor der er et A, og der vælger vi at vi vil have et punkt. Det punkt, det vil jeg sætte et tilfældigt sted i mit gitter. Og jeg vælger et gitterpunkt, så jeg vælger at sige, at for eksempel lige her. Så her har jeg et punkt. Og det punkt, det vil jeg rigtig gerne have spejlet. Jeg vil gerne have spejlet i en eller anden ting her. Så jeg skal have en spejlingsakse. Og jeg vælger nu her at lave gå her og vælge en linje til at være mit spejl, som man kan sige. Og som der står her, så skal man klikke på 2 punkter. Og man behøver ikke klikke på 2 punkter, der allerede er der. Man kan vælge at trykke 2 steder, og hver gang man trykker, så sætter den et punkt. Og det gør vi nu her. Og jeg vælger at lave en lodret linje. Så jeg vælger at trykke lige her, og så trykker jeg hernede. Og som så ser, så er der en lodret linje, og den linje, den vil så i det tilfælde være min spejlingsakse. Nu skal jeg så finde ud af, hvor der er det punkt her, det skal spejles over i. Jeg vælger i første omgang at prøve at vise det ved hjælp af en tællemetode, og hvad man kan finde ud af det, fordi at det er vi behov for, hvis vi simpelthen laver det på papir. For at finde ud af, hvor det her punkt her, det skal spejles over, så er vi nødt til at finde den korteste vej ind til spejling. Og den korteste vej hen til noget er altid den vinkelrette vej. Og i det tilfælde den vinkelrette vej, det er lige ind. Det vil sige, det er lige vandret ind. Så jeg vælger at tælle tern ind, så siger jeg 1, 2, 3, 4. Det vil sige, at jeg ved, at mit punkt når det spejles over på højre side, jamen, så skal det være 4 tern væk fra spejlingsaksen. Og jeg vælger lige før jeg går det 4 ud, og vælger at gå op og trykke på punkt heroppe. Og så tager jeg lige for god ordens skyld, så vi kan se, at vi ser på, at vi er det samme punkt, vi spejler. Så tager vi lige stadig for sørge for, at den er blå her. Så ser vi lige 1, 2, 3, 4. Og skal jeg tælle 4 over på højre side. 1, 2, 3 og 4. Og vil jeg sætte mit punkt lige der.
det er sådan set sådan, at man vælger at dele det sådan en spejling det er. En spejling det er, at man har et punkt, og det vælger man så at spejle i spejlingsaksen ud fra den vinkelrette vej ind til spejlingsaksen. Man kan også få, nu er det sådan, hvis man også skulle lave det på hånden, vi kan så få GeoGebra til at lave den her spejling for os. Så vil jeg ligge herop og lige vælge en anden farve, for lige at vise, at nu laver jeg lige sådan der. Så går jeg lige hen og sætter et nyt punkt her. Det sætter lige umiddelbart neden det andet. For nu vil jeg prøve at lave få GeoGebra til at lave en spejling over på den anden side og på højre side, så vi kan se, at faktisk det vi har lavet ovenover, det faktisk er korrekt, den metode vi har brugt. Så vælger jeg lige her, og så vælger jeg lige at lave den rød, for så kan jeg kende forskellen på en, der er den spejlede ved hjælp af tællemetoden og den spejlede ved hjælp af GeoGebra. Punktet det spejler man ved hjælp af en funktion heroppe, der hedder spejllinje. Man kan også vælge at få det spejlet i et punkt, spejlet i en cirkel. Man kan dreje det, det er ved hjælp af flytninger, og man kan parallelforskyde, og man kan zoome objekter om punkt. Men jeg skal i det her tilfælde, jeg skal have det spejlet i en linje. Så jeg trykker på spejllinje, så trykker jeg på det punkt, jeg gerne vil have spejlet, så siger det punkt. Og så trykker jeg på den linje, som jeg gerne vil have, den skal spejles i. Det vil sige lige her. Så kan man se, at den har valgt i samme tilfælde her at spejle 2 punkter. Det smarte ved at gøre det i GeoGebra, det er, at det her det giver os en fleksibilitet i forhold til spejlingsaksen. Det vil sige, at den første jeg lavede her, jamen, den vil hele tiden være låst til, at det punkt her, at hvis jeg flytter på det, så kan man se, at det andet punkt herovre, det ikke flytter sig. Så det skal jeg igen nu, hvis jeg vil til at finde ud af, hvor det skal være hen. Så skal jeg også til at flytte det hen og prøve at gætte mig nu her til, hvor det er henne. Derimod, hvis jeg har valgt spejlingsfunktionen i GeoGebra, så gør det faktisk, at mit punkt på højre side altid vil være spejlet af det punkt på venstre side. Og det kan man se ved det her. Så man ser, at punktet det fylder helt afhængigt. Det højre punkt her fylder afhængigt af det punkt til venstre. Samtidig kan jeg også vælge at flytte spejlingsaksen. Og så kan jeg se, at punktet også fylder afhængigt af. Og stadigvæk se, der er stadigvæk lige langt. Jeg kan også vælge at dreje min linje. Og så kan jeg se, at punktet også følger med. Det her, det gør faktisk, at GeoGebra det er dynamisk, og vi kan arbejde på flere forskellige måder, og vi kan undersøge, hvad sker der egentlig med vores spejling, eller efter hvordan spejlingsaksen er. Jeg vil i den her video også lige vise, hvordan man spejler en figur, for det kan også være relevant i en given opgave. Så jeg vil lige hurtigt til at starte med et nyt ark, og jeg vil bare lægge op på en ny tegning. Og jeg vil igen her geometri. Og så er jeg helt blankt ark. Nu vil jeg slå gitter til igen, fordi det er rigtig rart for at kunne kontrollere og se, hvad sker der egentlig, når vi arbejder med spejling. Jeg tager og tegner en figur, og jeg vælger i det her tilfælde at tegne en trekant. Og den trekant, den vil jeg gerne have spejlet i en linje, og jeg vælger igen en linje med 2 punkter, og jeg tegner
igen en lodret spejlingsakse. Jeg kunne også have valgt en vandret, eller jeg kunne have valgt en helt tilfældig. Men nu har jeg min figur, og den vil jeg gerne have spejlet i min spejlingsakse. Jeg kan vælge at trykke på figuren og trykke på linjen, og så har jeg en direkte spejling. Og igen, så kan man se, at figuren til højre, den er afhængig af figuren til venstre. Jeg kan ikke hive i figuren til venstre eller til højre, fordi det er den her figur herover, at der bestemmer, sådan set, hvor den han skal ligge ved hjælp af spejlingsaksen. Så sådan er det. Og hvis jeg så vil have vist det her, jeg vil have for eksempel sendt det til min lærer, underviser, jeg skal vise, hvad har jeg lavet, så går jeg op i filer, og så kan jeg vælge at gå under eksportere, og så kan jeg kopiere tegningen, som den her, kopiere tegning, så kan jeg vælge at gå over i Word for eksempel. Det kan også være OpenOffice eller andet tekstprogram. Og sidder man på med en iPad, så kan man vælge at tage et screenshot, som man kan gemme som billeder og sende med. Og så ellers kan jeg trykke sæt ind. Det gør jeg ved Ctrl V eller højre klik og vælge sæt ind. Og så har jeg min spejling her, hvor man kan se gitteren det hele. Og det kan jeg så gemme som en Word-fil eller PDF-fil og sende til min lærer. PDF eller Word-fil. Yes.